Hej allesammen, velkommen til. I dag spiller jeg Scrap Mechanic Survival. Det er et kreativt spil, hvor man skal bygge for at overleve. Der er robotter, som gerne vil dræbe mig, fordi det er jo nogen, som vi har haft til fange, som skulle arbejde for os, men det er de blevet træt af. Så vil de gerne dræbe mig. Så jeg synes bare, vi skal komme i gang. Ej, der er meget ild herinde. Hvis jeg kan tage den her spand, kan jeg få noget vand. Og så kan man kaste det. Gør nok. Det kommer til at tage lidt tid, det her. Til lige nu tager jeg bare ting fra rumskibet, som jeg kan bruge til en base. Jeg mener, at der er noget farm ting heroppe, så jeg kan have nogle grøntsager og sådan noget, som jeg kan spise. Ja. Det skal man så bare huske at vande, ellers sker der ikke noget med det. Men jeg ved ikke, om jeg skal flytte det et andet sted hen. Jeg tænker bare, at jeg tager lidt af hvert. Og så finder jeg et sted, jeg kan bo. Så man kan faktisk bygge
køretøjer og automatisk robotter, som kan høste ting for mig. Så det er meget smart. Der er stadig lidt ild herinde, men jeg føler ikke lige, at jeg behøver at slukke det. Der er godt nok mange kister med ting i. Og sådan en bygning. Får godt nok mange bearings. Det er også fint. Ui, hvad er det? Åh! Tak, det er sådan en robot. Ligger der sådan noget scrap metal, som jeg kan whiffre ind, så får jeg op scrap metal af det. Jeg kan også tage den med. Skal være fyldt. Så det er godt. Der er det batteri, jeg skal bruge. Ej, det er ved at blive mørkt.
Jeg ved ikke, om jeg skal løbe tilbage til rumskibet for at blive der natten over, eller om jeg bare skal løbe videre. Fordi jeg ved, der er en mekaniker, hvor jeg kan bygge robotter. Det vil jeg rigtig gerne finde. Men det skulle være et langt stykke herfra. Så er det ikke så godt, når der er masser af robotter dernede. Det var bedre. Olie. De der robotter skader meget. Åh nej, nu kommer de altså. Ah. Ah! Fuck! Ah! Nej, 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 nej. Fuck. Ej, gå væk. Det der var det, jeg sgu da ikke. Au! Nej, væk. Væk med jer. Gå væk med jer. Ah. Ah. En ned. To ned. Tre ned. Fuck. Det var tæt, hva'? Står jeg sent over. Oh, ja. Det ved jeg, hvad man tager på. Easy peasy. Jeg tænker, at jeg løber tilbage, og så bygger et køretøj, og så kan jeg køre hen ad vejen. Fordi der er nok lidt langt. Jeg gør nok have mange robotter. Så, nu skal jeg bruge det der batteri. Så sagde jeg, at jeg skal sætte den her. Sådan der. Så kunne jeg lade mig med lys.
Det er den der mekaniker, som jeg skal finde. Kan jeg sætte et waypoint? Øj, det er fedt. Skal jeg sætte det her derovre? Og her der kan lave de ting til en bil, som jeg skal bruge. Jeg bruger en masse træ i hvert fald. 120 træ. Så må jeg da lige hugge noget af det. Det tager lidt tid i starten. Så tænker jeg, jeg begynder at lave motoren, og så går jeg lige ud af og begynder mere. Et halvt minut, okay. Så jeg fik en idé. Jeg tænkte, jeg ville prøve at
Læg den her ned. Og så lav benen på den. Hvis jeg lige kan få det til at virke i hvert fald. Det er bare god til det her. Sådan. Kan jeg placere stedet om på? Nej, det kan jeg altså ikke. Så jeg skal have det oprejst. Okay. Okay, det kunne jeg godt. Det er træls der. Nå, jeg kan ikke blive sat derpå. Skal jeg vende på hovedet. Sådan der. Skal jeg have sådan nogle bearings, sådan jeg kan dreje. Det er altid en god idé. Jeg tænker lige, at jeg henter nogle af de pipes, der var herovre. Så drejer jeg den lidt bedre. Ej, jeg kan høre noget. Det må være fint. Skal bare have nogle dæk på. Så skal jeg. Nu skal jeg bare lige have sat baghjul på. Men jeg mangler at lave to bearings. De er indtil meget billige. Sådan der. Der. Så skal jeg have et dæk. Så en dæk. Så mangler jeg motor. Sætter den bare der.
skal have radioen ved siden af. Skal have en connection tool. Det er den der. Så kan jeg connect sædet med motoren og motoren med bæringsene, så jeg kan styre og køre frem. Der. Oh. Stop. Så kan jeg sætte noget lys på den. Det var der. Så skal jeg den der også. Tænker jeg flytter dem her foran. For en lille ven. Thank you.
Der var et circuit board. Der var et godt hjul. Så lave sådan en her. Så der er sådan en bas. Kan så lave alt muligt. Det var det for den video. Hvis du kan lide videoen, så like. Hvis du vil følge med, så subscribe. Du må meget gerne dele videoen med dine venner. Eller venner. Så ses vi næste gang. Hej.